Så blev klokken 20 minutter i 7, 20 minutter i 8. Sorry. Og så går det løs igen. I går aftes, der fik jeg nogle lidt bekymrende nyheder fra en tysk vandrer, som vandrer i den modsatte retning. Nemlig at stien er omlagt midlertidigt på grund af noget gravearbejde langs med åen. Og der er også et skilt lige her, som fortæller, at den er god nok. Så det bliver asfalt det meste af vejen de næste, det ved jeg ikke, 10-15 kilometer. Det må jeg bare tage med. Det endte i øvrigt med, at der skulle være plads til 4 telte på pladsen heromme. Alle sammen med vandrere. 2 enlige kvinder, og så det samme par, som lå på pladsen, om ved ladepladsen. Så det synes jeg var lidt sejt. Umiddelbart efter lejrpladsen, der kommer man forbi Tambours have med angiveligt planter fra hele verden. En lille geografisk have. Jeg synes, det er lidt ærgerligt med den stiomlægning, fordi det stykke her, det var faktisk et af de stykker med trampesti, som jeg havde glædet mig til. Og her, der er der altså bare asfalt, så langt øjet rækker. Og sådan er det nogle gange. Vejrudsigten, den siger jo et gråt og blæsende. Og der er kommet et par bitte små byer indtil videre. Så det forestiller jeg mig, at det fortsætter sikkert det meste af dagen. Nu kommer jeg så til Øse, som er den første lille bitte by på omledningen, eller hvad det hedder. Heldigvis så er det indtil videre godt skiltet, den alternative rute her. Så indtil videre går det fint. Jeg må sige, at Øse overrasker positivt med mange, eller adskillige i hvert fald, pudsige bygninger og galleri og en rigtig nydelig landsbykirke, som jeg lige har passeret. Der var den. Jeg holder lige en kort pause, mens det værste af den her by, det bliver overstået. Men det tror jeg faktisk, det er nu. Så er det bare med at komme videre. Jeg har indtryk af, at der kommer adskillige af den slags i løbet af dagen. Efter næsten 8 kilometer, så er jeg tilbage på den oprindelige rute igen, som så herfra fortsætter på asfalt. Og sådan er der så meget. Så blev klokken 10. Tid til pause og morgenmad. Og se så, hvad man møder her. Er det lidt shelter? Så det bliver her. Jeg får min morgenmad i dag. Sådan. Efter 10 kilometer, så stoppede asfalten. I hvert fald for et stykke tid. Nu må vi se, hvor lang tid det varer. Og faktisk så startede den her markvej lige efter shelteret, hvor jeg holdt pause. Og efter næsten 12 kilometer, så kom der noget trampesti. Det er først det i dag. Men det skal jo starte på et tidspunkt. Efter 14 kilometer, og nu også lige en lille regnby, så kom jeg endelig til Holme Å. Den skulle jeg jo have mødt for 14 kilometer siden næsten. Og nu er jeg her. Det er dejligt. Selvbetjeningscafé. Sikkert er en god idé.
Desværre var der ikke mere cola. Jeg vil sige, at efter jeg er kommet til Holme Å endelig, og har kommet forbi både caféen og højlandskvædet, så begynder stien altså at blive noget mere interessant. Efter godt og vel 15 km er der så en rasteplads. En rigtig fin rasteplads med vand. Jeg vil faktisk gå så vidt som til at kalde det for en shelterplads. Der er i hvert fald køjeshelter. Sådan. Rigtig fint shelter. Lejrplads faktisk. Her ved Starup, Tofterup. Det er nok her, man må telte. Ja, det er kun shelterplads, men der er altså kun 30 meter, så det går vel også. Så kom jeg igennem Starup, hvor der er en brugsforening lidt væk fra ruten. En lille kilometer, tror jeg. Nu har jeg gået 16 kilometer. Og det vil sige, at jeg har små 10 kilometer til Hovborg, hvor jeg har planlagt at overnatte. Men det sjove det er, at herfra der er der 68 kilometer til Vejle. Og det vil faktisk sige, at lige omkring her, der er jeg faktisk halvvejs på vej tværs over Jylland. Det kan jo også noget. Så er der mere højlandskvæg. Men meget fredelig, må man sige. Og det er jo dejligt. Det er en rigtig fin strækning her, jeg går på nu. Men jeg tror altså, jeg skal sætte rigtig stor pris på den gangbro, jeg har på vej på her. Og det er altså både blødt og smattet. Deroppe i det fjerne, der ligger Hesselho shelterplads. Rigtig fin plads med, som sagt, shelter og lokum og vand ret tæt på. Der var jeg optaget, da jeg lige kom forbi, så der kunne jeg ikke lige holde min pause, som efterhånden er tiltrængt. Men heldigvis så var der en bænk lige kort efter. 23 kilometer, så er der vel 3 til Hovborg, næste shelterplads, hvor jeg regner med at overnatte, som sagt. Og nu, jeg så været sådan et stykke tid, men nu begynder jeg at få noget af det, jeg kom efter. Sikke en ådal. Man kan lige fornemme åen dernede. Men ådalen, den er meget tydelig. Det var lige præcis det, jeg ville have. Så er jeg kommet til Baldersbæk. Jeg kan lige fornemme palæet deroppe bag ved træerne. Et pænt stort landsted, bygget af en københavns grosserer tilbage i slutningen af 1800-tallet, tror jeg. En af dem, som var med til at opkøbe store hedearealer herover med det formål at plante træ, plante skov, plantager. Det hedder Københavnerplantagerne. Og det var simpelthen for at vinde noget efter tabet af Sønderjylland i 1864. Og dernede står Treherredsstenen, og åbenbart et hjørne, hvor 3 herreder de stødte op mod hinanden tilbage i de gode gamle dage. Det er bare helt fantastisk, det her. Det bliver bare ved og ved. Kilometer efter kilometer. Og jeg kan bare sige, at skuffelsen over de manglende første 8 kilometer, den er altså forduftet. Det her, det er så fint.
Nu kommer jeg snart til Hovborg. Det er nok en god kilometer eller sådan noget. Og så bliver det afslutningen på dagens etape. Ej, hold op, hvor er det fantastisk det her. Sådan. 27,5 kilometer. 7 timer og 10 minutter. Og så er jeg her. Der er ikke noget vand på den her plads. Og heller ikke så højt i shelteret. Men der er et plads, som forhåbentlig er okay. Det er så fint. Så er der brænde dernede. Så det bliver simpelthen her jeg overnatter. Nu er klokken blevet næsten 8, og jeg har egentlig slået lejr med telt. Men det blæser ret kraftigt. Og DMI lover stormende kuling med vindstød og stormstyrke. Og det eneste sted, hvor der var nogenlunde væg på lejrpladsen her, det var altså under det der store egetræ. Og jeg føler mig ikke overbevist om, at der ikke lige pludselig kunne brække en stor gren af og ødelægge både telt og måske også mig. Så nu flytter jeg ind i shelteret. Så bor jeg i shelter. Det tog 20 minutter, så var det simpelthen overstået. Nu må vi så se, hvad natten den bringer. Blæsevejret, det skulle åbenbart fortsætte hele dagen i morgen også. Det er knap så voldsomt. Og så for den sags skyld også i overmorgen. Så det bliver spændende, hvad de næste par dage de bringer.